Hej YouTube. I har måske set min Batman Begins showcase, og hvis I ikke har, så skal jeg helt klart tjekke den ud. Men her sagde jeg, at jeg ville lave en Amazing Spider-Man showcase, så i dag har jeg Captain America The Winter Soldier showcase. Ja, for jeg sagde også, at jeg ville lave den. Så ja. Og vi har helt fire karakterer. The Winter Soldier, Black Widow, Captain America og Falcon. Eller hvad det er, Falcon. Jeg mener, at Falcon hedder. Så ja, jeg starter med hovedpersonen Captain America. Ja, jeg tænder lige noget lys. Over ham. Så ja, og det er lavet ikke det der Eagle suit, tror jeg det hedder, der går streget, men altså det er hans originale suit, han bruger til sidst. Jeg har ikke, desværre ikke fået lavet nogle bagdetails, men det ved jeg. Kroppen har jeg helt så lavet. Og ingen af dem har Ike's har accessories, udover Falcon, han har lige sin vinger, men altså jeg laver ikke skjold, for jeg har ikke original Captain America. Men jeg er glad for den her custom en. Så tager vi jeres skin. Men det så vi til sidst. Her har vi Black Widow. Og jeg vidste ikke rigtig, hvordan hun så ud, så i filmen, så jeg lavede altså bare en original, eller som jeg troede, cirka hun så ud. Men jeg havde regnet, hun havde måske fået sølvsko, så jeg lavede sølvsko til hende. Og den blev måske faktisk til sølvsko, og jeg lavede hendes bælte. Og hendes, ja, det er skridt. Og så er det et Ginny Weasley hoved. Og så er den her også Ginny Weasley hoved, fordi at håret her, det minder mere om det originale, hun bruger i filmen. Altså, i forhold til den Black Widow, du køber. Så ja. Black Widow. Så tager vi Falcon. Og så skal I se, at hovedet bliver måske ikke lige det bedste hoved. Se, men ja. Jeg er nødt til at lave håret så godt, fordi mine tuster er ved at gå ud, og jeg løber tør for sorten maling, efter at jeg åbner på et par figurer. Så ja, men altså vingerne her, de er jeg glad for, så jeg synes selv lige godt lavet. Her skulle jeg oprindeligt have haft et shield klistermærke, men jeg ville ikke tage den, fordi jeg så ud af mit fly. Så, hvis vi lige tager vingerne af. Så har vi Falcon. Så har vi også en, den nummer to hovedperson ved det hele. Jeg tror, nu har jeg tabt mit hår, men jeg tror, jeg har noget tabt mit hår. Winter Soldier. Jeg har prøvet at lave stjernen så godt, jeg kan. Jeg går ned til Simon. Så godt, jeg kunne. Så ja, men altså... Jeg er glad for, at han har sølvarmen og hele bukser. Og maske. Han var måske lidt svær at lave. Ja, jeg vil bare have armen rigtig godt. Den sværeste at lave, det var Falcon. Han var virkelig svær at lave. Captain America, han var godt nok ikke så svær, fordi... Den her, den har jeg haft i lang tid. Hjelmen, det var faktisk nem at lave. I kan godt se, fordi jeg har den blå maling, jeg bruger, det er så perfekt. Det ligner præcis Lego. Se, så det eneste, jeg gjorde, det var at klippe et A ud, og så malte jeg sådan en lille prik herinde. Og så satte jeg på, så, og den her, og det gjorde jeg sådan, der malte jeg det også over og malte mere på. Men de her to, de var de sværeste at lave, og de her to, de var de nemmeste.
Så ja, hvis vi nu lige går sådan her, så vil vi gøre min Batman Begins. Dig på. Captain America. Den solgte herop. Og så råber sådan over. Black Widow over. Da-da! Min Captain America, The Winter Soldier. Minifigure Showcase. Vi kommer snart med en Amazing Spider-Man 2 og en Dark Knight Trilogy Showcase. Så se frem til det. Og husk nu, subscribe og like og kommentere for mere Lego Minifigure Showcase.